Goddag, kære lytter, og velkommen til 4. afsnit af Polly. Jeg synes egentlig ikke, vi skal holde introen særlig lang i dag. Sidst faldt Polly i søvn inde på infirmeriet efter første møde ved blodskabningerne. Lad os finde ud af, hvordan resten kommer til at forløbe. Polly, hvor skal vi hen nu? Ligger på briksen og drømmer dig væk. Hvad end du skal ind og finde i en anden tid, så løser du problemerne der. For Polly tager det med tilbage. Du vågner op dagen efter, og kan tænke her og vækker dig, og du vågner op. Det er kun dig og hende i det her. Det er sådan lidt et stort rum med en masse borgere, ikke? Jo. Og hvad hedder han? Simper ligger ikke ved siden af dig mere. Man kan tænke fortæller dig, at det er tid til at stå op. Og at hun fortæller dig, at hvis du har overskud til det, så kunne Line rigtig godt tænke sig at snakke med dig. Line, det genkender du også som et navn, der er Lassos gode ven. Lasso, det var ham, du fandt noten på træet, ikke? Ja. Det er Lassos gode ven, siger det der. Hun kunne Okay. rigtig godt tænke sig at snakke med dig. Kan tænke, hvor er det, jeg finder Line? Jamen, jeg tror, hun er hjemme. Jeg fik at vide, at du havde lidt med hukommelsen. Hun er jo din nabo, og du bor jo i hytten længst mod porten, siger hun. Okay. Jamen, det vil jeg gøre, kan tænke. Jeg har også noget at snakke med Line om. Og så begiver jeg mig ud af infirmeriet. Godt. Og udenfor, det er sådan om morgenen, ikke også? Og der er egentlig gang i byen, og det er ikke sådan, folk render ikke, uniformer, formeringer, og vi skal gøre klar. Folk, der er egentlig sådan rimelig... Så vi er ikke i fuld beredskab. Nej, lige præcis. Der er egentlig afslappet. Folk går frem og tilbage, og du ved, der kommer nogen ud af messehandlen og får noget at spise, og der står nogen og snakker, og nogen, der lige stryger sin hest over, det var. Men ellers så er det er sådan tidligt på morgenen. Vil du over mod Line? Det tænker jeg, ja. Men jeg tænker også gerne, at jeg vil på vej derover bare lige gå og lige have åbne ører, om jeg hører noget i krone. Altså, det eneste, du hører, det er sådan, du hører folk nævne noget med nogle af de her væsener her. Men det er ikke sådan, ej gud, så du de væsener, jeg har hørt det værste. Det er sådan, folk, altså sådan, det var godt nok ærgerligt med Lasso og Tollo var, ja, men altså, vi ses jo på den anden side, så du ved, det er jo... Okay, det er jo, så det er ikke sådan et kæmpe chok, at der er sket de her ting? Nej, det siger han. Vi holder en fest med dem op i kirketræet, og så når det er vores tur en dag, så mødes vi med dem igen. Du ved. Det er sgu egentlig sådan lidt løst. Okay. Jamen, jeg begiver mig selvfølgelig bare hen mod Line. Du kommer hen til Line, og døren er åben ind til hende, og hun ser dig komme, så hun siger bare, Polly, kom ind, Polly. Jamen, jo tak, Line. Og du kommer ind, og hun sætter sig på sengen og viser dig stolen hen ved hendes bord og lukker døren bag dig og siger, det er godt nok vildt, hva'? Det lyder helt skrækkeligt, det vi var igennem i går. Jeg har ret sagt ikke. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Husker ikke voldsomt meget. Det er lidt sjovt. Det er lidt sjovt med jeg synes, det er lidt pudsigt med Lasso.
jeg er selvfølgelig ked af det, men altså, vi ses jo igen på den anden side, men det jeg bare synes, der var sjovt, det var, at du ved jo, hvordan han altid plejede at læse hans digte for os, og det går sådan lidt op for dig, at Lasso, du sådan får minder af, at han har stået over i messehandlen og læst nogle sjove digte op en gang imellem. Sådan lidt en Bart-type, ikke også? Jo. Line, hun så siger, og jeg synes egentlig, at det var lidt mærkeligt. Han ville ikke rigtig vise mig sine digte her de sidste par uger. Han plejede at dele alle sine digte med mig, men han ville sgu ikke rigtig dele dem med mig. Så hans adfærd havde ændret sig på det sidste? Ja, lige præcis. Altså, han sagde noget om, at det var ikke for mit eget bedste, hvis jeg fik at vide, eller hvis jeg fik gribende at vide og sådan noget der. At det var fordi, han vidste, kendt til et eller andet, som jeg ikke skulle vide, eller et eller andet. Okay. Plejede han ikke at skrive dem ned? Jo, han har skrevet alle sine digte ned i sin poesibog. Okay. Jeg ved bare ikke, om jeg er klar til at læse dem endnu. Men altså, hun tager bogen frem og siger, de er lige her alle sammen, og giver dig bogen. Okay, jeg tager bogen. Og så, siger Line, fordi jeg fandt nemlig ikke noget andet end det her. Så vil jeg gerne vise hende det der stykke papir, hvor der står det der med halskæden. Okay. Og hun tager noten og kigger på dem og siger, med halskæden, jeg inviterede min skabningerne kunne jeg ikke væbne. Jeg synes, jeg har hørt det der før, siger hun. Kunne det være fra et af hans digte? Altså, og så kigger hun på dig sådan lidt og siger, nej, det kan det ikke være, for det er slet ikke samme håndskrift. Og så slår hun op i bogen og viser dig, at det er slet ikke samme håndskrift. Det er ikke den, der har skrevet noten, der har skrevet digte i den bog. Okay. Det lyder mystisk. Men hvad, du har fundet den på Lasso? Da jeg fandt Lasso og Torlo, der undersøgte jeg dem, og den her stykke papir var ved Lasso. Det synes jeg, det lyder mærkeligt. Samme her. Men så er spørgsmålet, hvem har så skrevet det? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Men det tænker jeg vil kigge noget nærmere på. Men du skal bare vide, at hvis du læser digtene højt, så jeg tror ikke, jeg har lyst til at høre dem endnu. Og det er lige så meget, fordi jeg måske ikke er klar til dem. I hvert fald det sidste, han har skrevet. Okay. Så vil jeg godt lige være et andet sted. Ja, jeg tænker, jo mindre du har mere at snakke om, så vil jeg hoppe ind ved siden af til mig selv, og så tænker jeg lige, at jeg vil læse det igennem. Jeg vil bare lige sikre mig, at du var okay. Og i det, hun siger det, så får du sådan en følelse af et bånd. Altså som igen, om det er jo ikke kun hende og Lasso, der var venner, det var også dig og hende, der var venner. Okay. Ja. Jamen, jeg tager den der stykke papir tilbage af bogen, og så begiver jeg ind til mig selv. Du går lige 10 skridt, så er du inde ved dig selv. Noget bemærkelsesværdigt i min hytte? Nej, altså det er også bare en seng med et skrivebord, og der er lige en lille kiste med dine ting, og sådan lige måske der ligger lidt værktøj, kunne jeg forestille mig, og et par halvsamlede kanoner, og sådan, du ved. Ja. Jamen, så tænker jeg, vil kigge i den bog der. Okay, jamen, du starter med at bladre op i den, og til at starte med, så er der bare nogle digte, ikke? Og du får ligesom fornemmelsen af sådan alt det her med, at det giver dig et indsigt i, hvem han var. Og de her minder, de kommer sådan mere og mere frem i forhold til, at du kan sådan huske, at han har fortalt dig dem, og nogle af dem har du måske endda sådan willy-nilly været med til at skrive sådan ude på verandaen, og hvad rimer på hunden, du ved sådan. Og så kommer du til de sidste sider, og du finder ord som halskæde og blodskabninger og noget med at tage liv for at få liv.
Ja. Og noget med et ritual. Men det står der jo ikke sort på hvidt. Og det er jo rim, og der er noget subtekst og sådan noget, jeg skal læse lidt mellem linjerne, så jeg vil godt tænke mig, at jeg fik et rulle fra dig, og jeg tror, enten så skal det være et perception, det kan være et investigation, eller et insight. Jeg tænker rigtig gerne investigation. Ja, så du vil godt prøve at deducere, hvad ordene de betyder. Og det er en 20'er. Godt. Med en 20'er, der kan du deducere dig frem til, at der ligesom er en orden i de digt her. Det fortæller sådan en større handling, de her digt her. Ja. Mm-hmm. De fortæller, at der er en halskæde. Og med den halskæde her, der kan du aktivere et ritual. Ja. Og med det ritual, der kan du tage liv for at få det liv. Så hvis du tager et liv, så får du det liv. Men når du tager et liv, så konsekvensen af det er ligesom blod, der bliver spildt, det bliver levende. Okay. Så det tyder jo ligesom på, at der er nogen, der grænder rundt og laver det her. Ja. Hvad hedder det? Yes. Og i det, du ligesom sidder med den bog her, så er der faktisk, du kan høre en på det, fordi det er det samme trin, der knirker op til dit hus, og der er en, der banker på døren og siger, Polly, er du hjemme? Det er Simber. Kaptajn Adler vil godt tale med os. Jeg lægger hurtigt bogen ned i min kiste. Ja. Og så, går jeg hen og åbner døren for Simber og siger, ja, jeg er klar. Og du kan faktisk se, han virker rigtig godt ved mod, og der er ikke, han har ikke hullet sin rustning, og han trækker faktisk op og siger, det er helt vildt, prøv at se, der er ikke engang betændelse i såret mere, og nu er der er bare mere sådan rød ring omkring, hvor såret var, ikke? Sådan det er lidt bruised-agtigt, men der er ikke noget sår mere. Og det var godt, Simber. Jeg skulle lige til at spørge, hvordan det gik med det. Ja, de er vildt gode over på det infirmeri der, altså. Ja, det må man sige. Nå. Kom. Og så går han over, og der går han over mod kaptajn Adler, der står i faktisk en rundkreds med andre vagter. Og det der så sker, der, at han går bare over og joiner den rundkreds der. Ja. Simper, vil du gerne med der? Ja. Jeg tænker, jeg stiller mig ved Simper. Yes. Og du kan se, kaptajn Adler, han står bare og tegner lidt i sandet her, og ligesom får de sidste dirigeringer på plads, i forhold til, at han fortæller, at grunden til, at vi jo selvfølgelig har været ude og patruljeret området, det er, fordi vi får en stor forsendelse inden for hovedbyen, og så skal vi lige være sikre på, at der ikke er rovdyr, eller sådan andre, roadmen, hvad hedder det på dansk? Jeg skulle til at sige vagabunder, men de er nok ikke så skræmmende. Vejmænd. Ja. Der sådan ligesom kommer og laver baghold på den her forsendelse her. Men der har også været vagten, han har rapporteret, at Petyr, han har forladt byen i nat, og sagt noget om nogle smykker, og at han skulle op til kirketræet. Og han virkede forvirret. Og jeg har desværre fået det at vide lige før, så jeg har ikke rigtig vidst det lige før, inden jeg kom herhen, lige skulle have de sidste dirigeringer på plads til forhold til jer, men jeg har rigtig godt tænkt mig, at du, Simper, og dig, Polly, I tog med mig op til kirketræet, og grunden til, at jeg simpelthen vælger jer det, fordi jeg ved, at I har en lille smule erfaring med de væsener her, så det vil måske give os den største fordel. Jeg ved ikke, om I er frisk på at tage med derop en gang. Selvfølgelig. Og han nikker bare til jer og kommer, ligesom bryder cirklen og siger, godt, og så går I bare i gang med det, I skal, og de går bare i gang med det, de skal, og der er nogen, der skal flytte noget materiale, og nogen, der skal hænge nogle ting op og sådan noget der. Men uden så meget, så kigger han så meget på jer, og begynder at gå ud af porten, og begynder at gå ud i skoven og op mod det, han så kalder kirketræet. Og Simper går lige bag ved ham. Jeg vil gerne sådan lige spole tilbage. Ja.
mens han stod der i cirklen og tegnede og skrev i sandet og der, var der nogle bestemte ting, jeg kunne genkende med den håndskrift? Nej, og han skrev ikke noget, han tegnede bare... Han tegnede. Ja, han tegnede sådan, du ved, hvis man så fortet ovenfra og sådan. Ja, okay. Men han skrev ikke bogstaver. Nej, okay, Bayern. Jamen, så har jeg ikke så meget mere, så følger jeg med. Okay. Og så kommer du op igennem skoven sammen med dem. Og så skal jeg bede om en D4 på en counter table her. Ja. 2. Du ved ikke, hvor langt der er op til kirketræet, men du har også en fornemmelse af, at sådan cirka 2/3 af vejen op, der finder du en rustning. Ligner meget den, du har på. De andre er gået forbi den, men du lægger mærke til den i græsset. Eller sådan i buskaget. Jeg vil gerne kigge nærmere på den. Okay. Du ser faktisk, det er en sådan helt spilleteknisk, er det sådan en +1 studded leather. Ja. Som ligesom den, du har på, bare +1. Okay. Jamen, haps. Og de begge to, de sådan kan mærke, at du ikke følger med, så de vender sig om og kigger og siger, hvad sker der, Polly? Jeg kommer nu. Okay, de tænker ikke så meget over det. Okay, og går videre, fordi det regner stadigvæk lidt, og de gider faktisk ikke være ude i regn længere end højst nødvendigt. Jamen, tager vel noget tid sådan på? Nej, altså, du kan godt sagtens bare lige gå, altså, mens I går der, kan du sagtens lige snige den af, og den anden af, og den der på, uden de lægger så meget mærke til det. Du går jo bagerst. Ja, det gør jeg så. Okay, fint. Ja. Prøv at rulle en investigation på den. Ja. 5 turn. Det er en vagts rustning. Og det kunne godt være Patriots. Altså det vil det ringer en klokke, det der Patriot der, og du vil godt kunne sådan sige, okay, det er Patriots størrelse det her. I plejer at kunne gå i de samme støvler og tage de samme lillenklæder på. Du har lånt en af ham en gang, du har glemt at få vasket nogle af dine i hvert fald, og der passede den. Okay, ja. Men I går videre, og I kommer faktisk op til sådan det her kirketræ her, og det ligner sådan et kæmpe stort træ. Det er ikke så højt, men det er meget bredt og langt. Og det er faktisk formet som sådan et kirkeskib. Og ved indgangen, der er der ligesom sådan en hulrum inde i, og du kan sådan allerede udefra se ind i, at det er sådan stort og lidt stort inde i, at det ligner faktisk også en kirke inde i. Og du kan se ind udefra, at der er en gang i midten op til sådan, hvad der ligner et alter. Og bænkene ude siden, de er lavet af træ, men ikke sådan snegodt træ. De er lavet af, som om træet er groet i den facon. Okay. Og sådan er det faktisk med alle tingene derinde. Ja. Og I går sådan mere eller mindre lige bag ved hinanden med Adler forrest, og så Simper og så dig. Og da I kommer derop, der kommer I nærmest ind ad døren samtidig. Og både Adler og Simper, de stopper begge to og siger næsten i munden på hinanden, det er Patriots taske, det der. Og ganske rigtigt, så ligger der en taske lige ved indgangen. Og Adler, han siger, spred jer ud og led efter ham nu. Og inden han sådan gør eller siger noget, så går han over til venstre. Du kan forestille dig et kiggeskib, og så er der sådan ikke lukket rum, men sådan, de er skærmet af for trævæg, både på højre og på venstre. Og han går til venstre. Over til venstre,
der er sådan afskærmet for trævægge. Der er ikke sådan en dør, man kan lukke, men der er sådan skærmet af. Og der går han over. Der er det samme over til højre, der er også sådan afskærmet. Og længst fremme, der er der sådan et lille rum ude bag ved alteret. Mhm. Simper, han siger, okay, og så han går op mod alterrummet. Nede bagved. Okay. Men, jeg kigger i tasken. Du finder faktisk præcis det samme, som du fandt nede i den hule, du vågnede op i Lasso og Tollos. Ja. Så du finder en ration. Men det er det eneste, du sådan synes, der er spændende. Jeg tænker, jeg har ration. Så jeg lader den egentlig blive. Det var egentlig, om der var noget andet bemærkelsesværdigt. Ja. Jamen, hvis han går til venstre, og Simper han går lige frem, så tager jeg højre side. Og du kommer ind deromme på den anden side af den her afskærmning her, der kommer lidt et rum, hvor du kan faktisk, du kan se, det er sådan, der er hvad skal man sige, kåber, som er flettet af løv og efeu og kranse, og der er rigtig mange. Og du får sådan, prøv at give mig et religion. Religion. Ja, 8. Ja. Det er et kostume, der er i en kirke. Måske man bruger det, når man går i kirke. Who knows? Ja. Okay. Og du bruger faktisk lige et par minutter på at kigge derinde, fordi der er også en kiste derinde. Men der ligger bare sådan nogle flasker med vand. Okay. Sådan nogle runde glasflasker med vand. Men ellers er der ikke så meget andet, end jeg kan fortælle sådan det, du sådan ser, når du sådan går længere ind i kirken for at komme over til højre der. Det er sådan, hele kirken er lavet af træ og lavet som om, at det er et levende træ, ikke? Og du kan sådan fornemme, at det regner. Og så sådan der, hvor det regner, der er bladene sådan lukket sammen, men lige der, hvor solen ligesom skinner ind, jamen, der har bladene åbnet sig op, sådan så det ligesom, det svarer lidt på miljøet på en eller anden måde. Og der er også sådan små runde vinduer rundt omkring, hvor du sådan kan se, det er egentlig bare grene, der har snoet sig. Sådan. Og det er egentlig det, du ser derinde i det rum der. Okay. Jeg tænker lidt, at jeg lige tilsniger mig en flaske af de der runde flasker der. Det kan du sagtens. Ja. Så jeg nupper sådan en. Ja. Og nu siger du, hvad hedder det, at det havde åbnet sig op i trækronen der, ikke? Og ladet lyset komme ind. Gør det til noget bestemt spot? Nej, det gør det ikke. Det er ikke, fordi det rammer et bestemt sted. Nej, det er jo bare for at fortælle, at træet er levende, ikke? Og det er sådan... Jo. Okay. Og der er ikke sådan noget ved kisten eller nogen andre steder, der ligesom, jeg tænker, du ved, sådan trækmærker på gulvet. Ja. Eller er det bare ligesom sådan en græsgulv? Det er et godt spørgsmål. Ja, det er faktisk bare græs, ja. Og der er ikke nogen sådan fodspor eller noget, der er revet op eller gravet eller sådan noget. Ikke i det rum der i hvert fald. Nej, hvis jeg ikke yderligere finder noget mere, noget der falder i øjnene, så tænker jeg at gå tilbage og gå mod Simper. I det du kommer ud af rummet, der ser du op mod alteret. Og op ved alteret, der ser du faktisk både Adler og Simper. Ja. Og så ser du også, at lige det du træder ud og kigger på dem, at Adlers scimitar, det er stukket tværs igennem maven på Simper. Og han fornemmer, at du er kommet ud. Og han kigger på dig og siger, Polly, jeg vil ikke dø. Og du ser, at i den anden hånd, der har han en halskæde i hånden. Ja. Kom her, Polly. Kom lige herover. Han rækker sin hånd ud til dig. I står
cirka 60 fod fra hinanden nu, og han går sådan over mod dig. Okay. Nu er han 55. Jeg beder mine ballister om at skyde på den der, den der halskæde. Okay, altså han har den sådan viklet rundt om hånden, så du vil skyde ham på hånden? Ja. Okay, så skal vi rulle initiativ. Jo, så... Net 20! Det var 22. Sådan. Jamen, I er nu i initiativ. Mm. Og bare være sådan, for at være en rigtig dårlig DM, så du bruger din første tur på at skyde efter ham. Med din crossbow der, som du lige har, eller du har lige bedt din ballister om at gøre, eller din cannon. Ja. Så prøv at angribe ham. Prøv at give mig et AC her. 17. 17 rammer. For 2, det er 8 plus 3. 19. Sådan. Og det er jo force damage, og så afhængig af, hvordan du vil rule det, fordi der er jo noget push. Om han bliver pushet, eller om jeg får skudt den der ud af hånden på. Det var lidt det, der var min intent. Ja, du kan ikke skyde den ud af, fordi den er sådan viklet rundt om hans arm. Okay. Så men han kan godt skubbes tilbage. Så bliver han det. Og hvor meget bliver han skubbet tilbage? 5 feet. 5 feet, godt. Ja. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne skyde. Ja, det er klart. Ja, der er plads. Det bliver så 18 til. Rammer også. Og det er 7. Godt. Skade. Det er rigtig fint. Det var din tur at gå ud fra. Ja, fordi der er ikke rigtig så meget mere. Nej, det er det. Jamen, det der så sker, det er, at du rammer ham 2 gange. En gang i hånden og en gang i benet. Og det går ondt på ham, og han begynder at bløde. Der er noget med det blod, han bløder. Prøv lige at rulle et... Det kan være et arcana, eller et nature, måske et religion. De er jo alle sammen det samme, så det er sådan set hip som haps. Vi tager et religion her. 12. Det er som om blodet samler sig. Okay. Det bløder ikke bare sådan og løber ud. Det er som om det samler sig. Ja. Og det er Adlers tur, og han har taget 2 gode hits her. Og det han ligesom gør, det er, at han tager halskæden af sin hånd og tager den rundt om halsen. Og trækker sin crossbow og skyder efter dig. Ja. Natural 20, så han kritter. Shit. Og krit her, det fortalte jeg også i første afsnit, men krit her, det er 1 omgang fulde terninger, plus en omgang rullede terninger, plus ens modifier. Ja. Så det er 6 plus 1d6 plus 1. Og han rammer dig for 13 i skade. Au. 13 damage her. Yes. Og det du så ligesom kan se, det er, at den blodskabning her, der ligesom danner sig nede ved hans fod faktisk, der hvor han har blødt, den bliver levende og ligner rigtig meget den ting, der hoppede op i maven på Simba. Okay. Og det er dens tur nu. Ja. Og du får helt flashback til i går aftes, fordi den launcher også bare altså hele vejen igennem lokalet. Og prøver at sætte sig i maven på dig. Ja. Og den ruller 13 til hit. Nej. Og desværre så er det bare det der læderarmor der. Det holder dem ude. Men den ligger nu nede foran dine fødder. Okay. Og det var din tur. Nej, det var dens tur. Nu er det din tur. Jamen, jeg beordrer min ellipskannen til at i en 15-fod cone til at lave det her flamethrower. Okay.
Og det er et 13 dex, Okay. om den tager halv eller hel. Og er det blodskabning, du forsøger at ramme, eller er det... Det er blodskabning. Godt. Så... Der er så lige det med det, Ja. at flammable objects in the cone, som ikke bliver kavet eller sådan, de brænder. Ja. Ja. Okay. 1d20 her. Så den bliver ramt af det, men det, du ser, at det er mere trykket, Ja. den sådan tager skade af. Så den tager faktisk kun halv skade. Fordi der går ikke ild i den. Og du kan egentlig godt se sådan, ja, den ser jo ret våd ud. Ja. Hvor meget gav du den i skade? 12. Så den tager 6 i skade. Ja. Godt. Men det er jo så lidt alle andre ting i den her 15-fod kone, går der ild i. Ja. Okay. Jamen, og vi er inde i 3. Ja. Og det regner en lille smule, men det regner ikke så meget ind. Fordi, som jeg fortalte før, så lukker bladene lidt af. Så der begynder faktisk at gå en lille smule ild i en af de bænke, der ligesom er umiddelbart ved siden af jer. Okay. Jamen så tænker jeg, at nu hvor min cannon har angrebet den her blob, så vil jeg angribe adler. Ja. Nat one. Og hvis man har spillet meget D&D med dig, som jeg har, så er der et eller andet utroligt sjovt med, at du nat one'er på et crossbow attack. Ja, det er der jo. Og det, der simpelthen sker, det er, som i så mange andre tidslinjer faktisk, så falder din crossbow-streng, den pil ligesom bliver sat på og trukken op. Ja. Den springer. Ja. Typisk. Jeg skulle aldrig have sagt. Det er meget, meget typisk. Ja, det er. Ja. Ja. Det har vi jo prøvet før. Det må man sige. Så jamen det er min tur. Godt. Det var din tur. Nu er det Adler. Du ser ham lynhurtigt lade sin crossbow igen, går meget confident hen mod dig, mens han bare peger sin crossbow frem foran sig og trykker af igen. Ja. Og han står lige med fødderne ved ilden. Han går ikke ind i ilden, men han står lige ved fødderne ved ilden, sådan, og han ændrer det ikke. Han skal bare over til dig. Okay. Så. Han laver 4 plus 3 til hit. Det lyder. Den går jeg ikke ud fra at rammer med en armor class på 18. Nej. Og han sådan sidder bare til sig selv, Polly, jeg vil ikke dø, Polly, og de andre, de skal bare over på den anden side alligevel, altså, for pokker da. Og det var hans tur. Så er det den blodskabning her. Og den ligger lidt i ilden, vil jeg sige. Ja. Så den tager 1d4 halveret i skade af at starte sin tur i ilden. Du må godt rulle en d4 for mig. 3. Så det er halvanden, og så runder vi ned, så den tager 1 i skade. Jeg er altså ret sikker på, at vi runder op. Jeg er meget sikker på, at vi runder ned. Nå. Og det er mest fordi, vi har den her diskussion, hver gang vi spiller Dungeons & Dragons. Ja. Jamen går den så går? Ja, fuldstændig korrekt. Det er dens tur, og den har allerede fattet, at den skal ikke prøve at bide dig i dit læderarmer der. Men du står faktisk lige i det her øjeblik lidt med din arm strækt ud, fordi at du lige har modtaget det her chok af den her crossbow-streng, der sprang, og der er ret meget kraft i, så det er lidt ligesom, når du har stødt din albue helt rigtigt ind i væggen, og den er sådan helt lammet lige nu. Og du står med armen fremme, og den prøver at hoppe op i armen, og prøve at bide fast i den arm. 10 til hit. Så den hopper op, men
den er stadig, den har ligget lidt i ilden, og den kan måske ikke rigtig fornemme, hvad der foregår omkring sig, så den prøver sådan at hoppe op, men rammer ikke din arm. Mhm. Ja. Det var dens tur. Så er det dig, Polly. Yes. Han var kommet hen til mig. Han står 15 fod fra dig. Okay. Jeg beordrer min cannon der til at stille sig, så den her 15-fod cone rammer både bloppen og adler. Gør det. Yes. Og så kommer der en... de skal, 13 dex? Yes. Save. Adler saver, og det gør blodskabningen også. 11. Så det er 5,5. Halveret. Yes. Så det er 5,5 til adler. Så det er 5. Mm. Og blodskabningen, der er det 2,5. 2,75, I guess. Rundet ned til 2. Mm-hmm. Og du kan se, så ryger de begge to 5 fod tilbage, ikke? Nej, det er kun hvis det er force. Aha. Den har 3 moves. Den har flamethrower, den har force ballista, og så har den løft. Også. Jeg vil lige fortælle dig, at du kan se, at blodskabningen, den har det ikke særlig godt. Og du kan se, at Adler, han er meget presset. Du kan faktisk se noget af hans rustning, eller sådan det lindeklæde, han havde på, det er brændt væk efter det her. Og du kan faktisk se nede på hans, nederst på ryggen af ham, han har en kæmpe tumor. Og den er sådan helt lilla og blodsprængt, faktisk. Okay. Og hvad vil du gerne bruge din action på? Og sætte stangen på mig. Jamen, som var det, at du tog underbukser på om morgenen, er det noget, du har gjort næsten hver eneste dag i hele dit liv. Så Haha. den sætter du bare lige på lige med det samme. Ja. Det er en joke. Den fanger jeg godt. Ja. Ja, og det er det, jeg kan. Godt. Mm-hmm. Adler, han går stadigvæk bare helt confident over mod dig, og du kan sådan se, det er ikke fordi, han er ligeglad, han er bare så presset nu, at han kan ikke ends andet, end han skal over til dig. Mm. Så han trækker sin scimitar, og forsøger at melee-attack dig med den. Ja. 19 til hit. Spørgsmålet om vi så ikke lige skulle bruge en reaction på en omgang shield? Ja. Det tænker jeg. Ja. Og det øger din AC, ikke også? Yes, sir. Til hvor meget? Plus 5. Sådan. Så den rammer ikke? Nej. Og det er til hvad? Til min næste tur. Spændende. Og det er så det han gør. Han trækker sin scimitar, og det går op for ham der, da han trækker den og slår, at hans arm er ret forbrændt også, faktisk. Mm-hmm. Og du ser stadigvæk, han sådan med den anden hånd sådan knytter sin hånd omkring halskæden, omkring hans hals. Og i det, han slår ud efter, så han får det ikke rigtig sendt afsted, så der sker ikke så meget. Men han står sådan over ved dig nu, og siger bare, Polly, du skal også bare over på den anden side. Og det var Adlers tur. Nu er det blodskabningen. Ja. Mm-hmm. Og den forsøger bare at hoppe op på din arm igen. Ja. Med mine 23. Ja, så det er 17 til hit. 17 til hit rammer ikke, så den hopper også bare forbi. Ja. Så er det dig, Polly. Yes. Jamen, jeg har beordret den til samme nummer igen. Spørgsmålet er, jeg har jo de her lock points. Du har hvad? Jeg har jo de her lock points. Ja. Jeg tænker, vi skulle til at bruge dem til noget. Ja da. Ikke? Er det så et per? Det er et per D20-test. Ja. Okay. Fordi det er jo egentlig dem, der skal lave et save. Så skal jeg lige læse Begge. log.
When you roller D20-test. Så du kan ikke bruge det. Nej, okay. Jo. Nej, det kan det. When a creature rolls a D20 for attack roll against you. Nej, så det er for det er et save for dem selv, så det er nej. Ja. Nej. Nå, ved du hvad, så... Jamen, de får lov til at lave det 13x. Ellers så tager de 11. Godt. Og det, der sker, det er, at Adler, han kollapser lige foran dig. Ja. Han lander på sin knæ med hovedet nedad og drejer sit hoved og kigger op på dig. Og i det han gør det, så kan du se, at øjnene vælter tilbage om i hovedet på ham, og han vælter bag om sig selv. Mm-hmm. Og i et øjeblik, så står du egentlig bare og kigger den der blodskabning, der den ligner mere en blodpøl. Og i øjeblikket, så står du egentlig bare lige der, og du lukker lige øjnene et kort sekund, og får egentlig fuldstændig næsten et flashback til i går morges, hvor du sådan, du vågner ved, at du kunne høre regnen, ikke? Og du kan sådan fornemme et bål, der knitrede. Og der kommer faktisk næsten en hel ro over dig, i det, du sådan ligesom, det er ligesom det, du kan høre. Ja. Indtil du ligesom åbner øjnene og går op for dig, at regnen udenfor, den regner, og at det bål, du kan høre, det er egentlig, fordi der du står i det lokale, du står inde i, det er der faktisk ved at gå ild i. Og nede foran dig, lige han faldt sådan lidt ud af ilden, så han ligger ikke i ilden og brænder. Men der ligger Adler med halskæden. Og halskæden, den ser du, den går fra at være guld til at være sølv. Sådan næsten i det, du ligesom giver den opmærksomhed. Ja, okay. Så jeg tager noget klæde. Ja. For ligesom... du har jo ikke set Harry Potter, du ser jo aldrig nogen... Harry Potter har jeg set. Nå, har du set Harry Potter? Jeg ikke har set. Okay. Så du har valgt den dårlige frem for den gode? Ja. Nå, ja. Den bedre troldmand. Ja. Hvad hedder det? Der er sådan en scene med den her halskæde der, hvor at han kun rører den med klædet. Så det er fordi, du ikke vil røre ved halskæden med dine fingre? Nemlig. Ja, jeg vil ikke have den der fysiske kontakt. Super fint. Og hvad hedder det? Laver den der traditionelle, den der lige kiver den til, for den er rundt om halsen på ham. Ja. Det der. Så den lige falder af. Og så lægger jeg den... Jeg tror gerne, jeg vil se, om jeg kan undersøge den først. Om der er noget skrift på. Altså inden du ligesom tager den op? Ja. Jamen, du stikker næsten hovedet ned til den, og det ligner egentlig mere eller mindre bare en halskæde, men du er 100% sikker på, at du har set den før. Ja. Du har set den før, du har holdt den før, du har mærket den før. Så du kan næsten mærke, at du har haft den på før. Okay. Så jeg wrapper klædet omkring og propper den i min taske. Og i det du gør det, Polly, i det du fatter halskæden selv med lændet, så går dine øjne i sort, og du falder i søvn. Og Polly vågner endnu en gang op på stenbriksen. Og inden Polly vågner helt op, kan den her halskæden, den kan sådan mærkes i hånden. Men igen er det som om, at det er da ikke første gang, at jeg har vågnet op med den her halskæde i hånden. Men Polly sætter sig op på stenbriksen og går ind på sit værelse igen og går hen til mappen, skriver noget på pergamentpapiret, lægger det ind i mappen igen og lægger det ind i sin magiske bogreol og går over på sin seng og slår en strofe an. Og det var 4. afsnit af Polly. Og med det fik vi afsluttet Hvidby og blodskabningerne deri, fordi næste gang så skal vi ud i ørkenen.
Det vil altså sige, om 14 dage skal Polly igennem en ny tidslinje, og jeg har 2 gæster, der skal igennem den. Så find ud af, hvem den næste gæst er om 14 dage. Vi lyttes ved.